En gang så har mor fortalt mig, at der kom en mand forbi forretningen, trækkende med en ged. Og så tænkte jeg, nej, hvor spændende, den vil jeg gå bagefter og se, hvor de skal hen. Og han gik op ad Frederiksgade, og jeg gik bagefter. Og jeg blev ved at gå godt bag efter sidste år, det var så yndigt, det gedekid. Så kom vi helt op på, hvor er det? Ja, vandtårn var deroppe, ikke også? Oh, yeah. Jo, ja. Der var vandtårn. Så havde jeg alligevel set, det var vist lidt for langt, den lille pige, at hun blev ved at gå der bagefter. Sig mig engang, hvor skal du hen? Han så spurgte ham, for han havde fortalt mor det bagefter. Jamen, jeg vil da bare se på din ged. Jamen, hvem er du? Kender du ikke mig? Jeg hedder Asta, og min far, han hedder Esbjørn, og han sælger cigarer. Og så vidste han, hvem det var, for det vidste alle mennesker. Vi har kørt hjemmefra en tidlig lørdag morgen for at komme frem til vores aftale med Asta. I dag er der ikke ret mange, der er i tvivl om, hvem Asta Jesper Andersen er, når man ser bort fra den yngre generation. Men at hendes barndom og opvækst foregik i Skive, er der måske ikke ret mange, der ved. Otto mødte hende for første gang i 1963, hvor han var tilknyttet Jarl Hede som degn. Det var et tog, men Vinderup og Skive venskabet tog sin begyndelse. Og gennem årene er det blevet til mange optrædende sammen på Jarl Hede, hvor Otto blev spillemand ved sommerspillene, og hvor Asta blandt andet Henrik Jessen optrådte sammen. Venskabet mellem Asta og Otto har gennem årene udviklet sig, og Otto er tit på besøg hos hende, når turen går til København. Og det er det venskab, der danner baggrund for vores tur til København denne vintermorgen for at møde Asta og få hende til at fortælle sin spændende livshistorie. Asta har de seneste år oplevet en større interesse for sin skuespillerkunst, for som hun selv siger, vi er ikke så mange til at konkurrere om opgaven i min aldersgruppe. Og hun er ikke det mindste imod at fortælle sin historie. I min alder står alting så lysende klart. Vi starter med hendes far, som nok er mest kendt for sin nære venskab med digteren Jeppe Aakjær. Da far og mor blev gift, der havde han cyklet fabrikken Jyden sammen med sin bror Peter. Og det gik så desværre så skidt, så han måtte altså lukke. De måtte lukke fabrikken en gang, den kom op igen. Men far, han stod jo der uden midler, begyndte de i en tobaksforretning i Skive, for der var to ældre damer, der havde den der tobaksforretning i Adelgade nummer 1. Indtil Olsens gård blev revet ned og erstattet af et uskyndt bygningsværk, lå Jesper Andersens tobaksforretning i Adelgade nummer 1. Asta fortæller, at det ikke var som forretningsdrivende, hendes far havde sin styrke. Men han var absolut ikke forretningsmand, for han havde. Og så var det sådan, at når der kom jo mange ind fra salgene og handlede hos ham selvfølgelig, og så var han der. Og så stod han hen og snakkede med dem, og så kunne de stå i kø, og så kom mor ned, og så hun, der stod folk. Han stod bare og snakkede med dem der, ude fra salgene, men man kendte så skidt værd. Så Det går jo ikke. Så var det hende, der ordnede kunderne? Ja, det var, hun var fantastisk til at ekspedere, det var hun altså. Og hun, efter at far var det samme, far var død, så fik hun sat et skillerum op, så vi havde to forretninger, for det var jo meget store forretninger, og der var sagtens plads til, der kunne være, det hed Vævestuen, hed det. Der havde hun håndvævet af de fineste ting ude fra Tallinge Ungdomsskole, og så var hun og jeg over her på den permanente og købe de fineste Bjørn Vinblad og den slags ting, så der folk de skulle have noget pænt, sjældent noget, så vi skal hen i vævestuen til fru Jesper Andersen. Min far, han havde sådan en høj stemme, og da jeg blev noget større, og hvor jeg kunne forstå sådan lidt, hvad han vidste, alting om Skive, og hver hus vidste han noget om. Og så stod han henne på torvet ved rådhuset,
Og så, ja, Asta, nu skal du høre, det var jo bygget. Åh, jeg var så flov. Jeg synes jo, hele Skive måtte vende sig om og høre ham stå der og snakke så og salen på mod. Det gjorde han altid, og det er det, jeg har lært. Ja. Bare af at høre det. Når man får det ind med det ene øre, så ubevidst, så har man altså tilegnet sig det. Fordi han ville ikke lære at tale rigsdansk. Det eneste ord, det grinede min bror og jeg jo af, Niels, det grinede vi altid af. For far, han sagde, hvor er mine ånd- og benklæder? Og det synes vi var så morsomt. Han gik jo i lange underbukser. Ja, selvfølgelig. Men han... Det generede mig, og da jeg begyndte at gå i skole, og sagde, du skal da tro, det er din far, det er da din bedste far. Astas far og morfar var gamle højskolekammerater fra Asgård Højskole. Da Esben Andersen senere fik brug for en hushjælp, ringede han til sin gamle ven og spurgte, om han kunne få hans datter til husbestyrerinde. Og på den måde kom Astas mor ind i den inkarnerede ungkarls liv. Altså, han er... aldrig nogensinde haft noget med nogen at gøre. Rør altid til det kvindfolk, sagde han så. Når man spurgte, hvorfor har du ikke fået noget? Ej, jeg har altid til det kvindfolk. Nå, men så kom mor, og så stod hun og vaskede op efter middag, som de spiste kl. 12 hver dag, og så står hun og vasker op i køkkenet, og far han skal til at gå over på jyden, det arbejde igen, og så pludselig så siger han, at hun står der, Marie Nederby, vil du gifte dig med mig, hvis ikke du vil, må du rejse til den først. Og så gik han. Og kom han ikke tilbage før om aftenen, sagde hun, ja, ja, jamen det er jo skønt. Så har jeg sat til København i morgen og løser kokkebrød. Så var de forlovet i 12 dage. Det var her, det sagde han den 12. september, og så blev de gift den 24. Og det var jo ikke til at skjule, at der var en meget stor aldersforskel imellem dem. Og så kom der også nogen i tobaksforretningen, vidste jo, at han var gift med en meget ung kone, hun var 33 år yngre, og han havde været på Asgård Højskole med hendes far, for de var jo lige gamle. Så derfor var hun kommet op og blev husbestyrer ind i Aalestrup hos Esben Andersen, for han var en meget berømt mand dengang, på grund af, at han havde kørt cykelløbet Jylland rundt, og det var første gang, det skulle sendes. Og dengang, når man kørte på cykel, det var på fast hjul og nogle skærver, så man, det var ikke sådan nogle asfalterede veje, som man har i dag. Han kørte på skærver, og de grinede af sådan en ude fra Sally, at han kom og troede, at han kunne have fine navne over for København, og han var den eneste, der havde meldt sig fra Jylland. Søren en bonde knold og tår, til han kan komme til at cykle fra dem derovre. Men resultatet var altså, at far, han blev nummer et, 2 timer før nummer to, som var fra herovre fra København. Så var man færdig med at snakke nu om en bondeknold. Hvad skal jeg love for? Han blev hædret på Rødhuset i Aarhus først. Og så bagefter, så tog han toget og fik cyklen med til Skive. Og der havde de også stillet an med stor fest, for det var jo en sensation, at en fra landet kunne køre fra dem i København. Så han blev verdensberømt i Skive, lige på en stus. Og det, han var ret kendt for, hvad han havde bygget. Dengang havde man ikke andelsmejeriet endnu. Han havde bygget i 1882, havde han bygget et fælles mejeri, hed det dengang. Der skulle de tegne abonnement, så og så mange gårdmænd i Salling, der ville aflevere mælk til hans mejeri. Ja. Så han havde fælles mejeri, godt håb der. Og der var det så, at Jeppe Aakjær, han kom til at bo hos far. For far havde en vældig god ven,
der hed Odgaard, P. Odgaard, ude i Tærstrup, på den anden side af Skive, over i Fly. Og der havde han mødt en ung mand, der hed Jeppe Jensen, til en eller anden fest, far også var til. Og de to, de faldt lige præcis i snak med hinanden, for de var jo mægtig interesseret i litteratur, begge to, og de kunne slet ikke blive færdige med at snakke. Og så sagde far, at de kunne ikke være bekendt at blive der længere. Så du må da tage med hjem og bo på MRI, lige så længe du vil. Og det gjorde jeg på Åkær, og han blev der i 5 måneder. Og det blev hans andet hjem, som han søgte til så mange, mange gange. Og der er Åkærs allerførste digtning blevet til. Ole sad på en knold og sang. Jens Weimann, hvem sidder der bag skærmen, ikke sandt? Og alt der er blevet til hos far. Så det er jo en sjov historie at kende, at det har været på den måde. Og så Åkær, han læste på Blågård Seminarium herovre, og han ville uddannes som lærer. Og der fik han jo mange kunstnerkammerater over. Og så havde far sagt, hvis du er nogen derovre, du er med hjem, så kom over og holde sammen med ferie alle sammen. Og så kom der en sand kunstnerkoloni over til Jebjerg i de næste sommer. Og det har været fuldstændig enestående, for der højskolen lå jo derovre for, og der var jo højskolepiger om sommeren, og de havde hørt og set de her spændende kunstnere fra København, som var på ferie i Jebjerg. Og de, mange af dem kunne spille på lut, og mejeriet havde et flat tag, jeg ved ikke hvordan, men et stykke flat tag, hvor de trak ud om sommeren i godt vejr og spillede lut og sang. Der stod de bankende kvindehjerter jo nede og så op på de vidunderlige kunstnere, der både sang og spillede deroppe. Og der var et levende så en del til sommer derude med forskellige kunstnere. Det var der, var malere og operasanger og digtere selvfølgelig. Ja. Ja, de har haft det nogen så dejligt. Ja. Det har det. Ja. Jamen, det er ikke så, at du har fået interesse for Åkærs dækning. Nej, for det er jeg jo født op med. Det er jeg. Og så var det, far han kunne alverdens ting uden ad, hvad Åkær havde skrevet senere hen også. For så byggede Åkær Jelle, mens han endnu meget kom sammen med far. Og så var de et konsortium, hedder det så flot, at der skilte sammen, sådan så han kunne bygge Jelle. For der havde han fundet ude en grund, lige præcis som han drømte om. Sådan en grund lige ned til Limfjorden og med bakker, og det var lige som han havde drømt om, at han kunne sidde og digte. Og det blev, der er jo nok mange her, der har set Jelle og kan følge med i, hvad jeg siger, fordi det ligger jo så smukt, og nu står det jo som museum. Det er statens eje nu, og der er for eksempel, nu hvor det alle er borte, så kan nogle forfattere søge om at komme til at få en digterbolig nogle måneder om året gratis og bo derude. Og det er der nogen, der benytter sig af, selvfølgelig. Ja. Og der kunne han jo sidde oppe i sit arbejdsværelse og netop kigge ned over Limfjorden fra sit arbejdsværelse. Og det var meget smukt. Og far, han kunne jo mange af digtene, og når vi havde gæster, kunne han jo stille sig op og sige, og det er også derfor, jeg har lært, uden at lære, kan man sige, men bare af at høre far sige Åkærs digte på jysk, så har jeg altså fornemmelse, og pludselig en dag, så sagde
jeg indbindler hår. Og de havde aldrig hørt mig tale jysk før. Så de måbede jo. Jeg snakkede sådan, som man gør op i Skive. Man slæver bare lidt på det og sådan i den retning. Da jeg gik i skole i hvert fald. Jeg ved jo ikke, hvordan man gør nu. Det er jo så længe siden. Nu er jeg jo blevet 90, så det er jo ikke så lidt. Men altså, der siger det. Jamen, bliv ved, sagde far så. Fordi. Og så kunne jeg hele digtet udenad. Ja, der var du ikke ret gammel. 5 år. Ja. Og så sagde det skal jeg også, kan jeg høre. Det er helt bestemt. For det var det bedste af det hele at flytte til Skive. Vi var kun 13 kilometer fra Jelle. Ja. Og det var jo lige noget, der passede far. Så kunne de jo se hinanden hertil. Og jeg blev sadlet op. Han havde på sin cykel et lille barnesæde på stangen. Det havde man jo dengang. Det havde man ikke de her fine stole bagved, som de har nu til dags. Men der sad jeg på stangen foran hos ham. Og så kørte vi til Jelle. Og så kom vi op i arbejdsværelset. Og så blev jeg løftet op på Åkærs knæ. Og så sagde far, kan du så sige en bindle over for hjemme år, ja? Og jeg var jo altså lidt benovet, ved du, må jeg sige. Jeg vidste godt noget af, at han var berømt, men det var jo ikke noget, et barn på 5 år tager sig af. Men han havde sådan et smukt, stort, bølget hår, og det synes jeg var så spændende. Og så sad jeg jo der og sagde, at det skal nok slutte med det, tror jeg, her på et tidspunkt, for jeg kan det selvfølgelig nu. Og der så jeg, så tænkte, nu skal jeg lige se op, og der havde han tårer i øjnene, og jeg tænkte, hvad er det, jeg har gjort? Jeg var helt bange for, at jeg havde gjort noget forkert. Men så var det jo altså, fordi han havde været så rørt over at høre, at den bitte dog tøs, hun kunne sige det på jysk, som jeg havde skrevet det på. Så på den måde er jeg blevet tosproget, ubevidst af at høre på far med det ene øre, og så snakke skibonitisk, eller hvad det nu hedder, på det andet sprog. Så sådan gik det til. Ja. Ja. Jeg gik jo selvfølgelig i skole i Skive, og så kan jeg huske en gang, jeg var på vej op i skole, og så møder jeg nogle drenge, der kommer nede fra Adelgade og går, og så siger de, herre Aste, vi har lige været hjem med Niels, han har brækket sig, og så gik de videre. Nå. Og jeg havde aldrig hørt det udtryk. Nej. Og tænkte, ligger han i flere stykker, eller hvad er der i vejen? Men Niels, han har brækket sig. Og der lærte jeg det ord at kende. Sådan var det. Og så havde vi jo, da jeg kom, jeg var ret god til sprog, og så havde vi engelsk med et lærer Petersen. Og så spurgte han om et eller andet, kan I det og det? Det var der ingen, der kunne. Asta! Så sagde jeg, de spørger altid mig om det sværeste. Det lærer de andre jo ikke noget af. No. Det er den første gang, jeg har fået en lussing i mit liv. Ja. Og det glemmer man aldrig, at man får ind på siden af hovedet. Så det sang, jeg måtte ikke være fræk. Det var da også ret utroligt. Og jeg synes ikke, jeg var spor fræk. Nej. For jeg sagde bare, at det var passet. Men han var en fin lærer. Han var så god til at læse op. Der lærte jeg at tale meget korrekt, fordi jeg kunne så godt lide den måde, han læste op på. Og så en gang med han skulle til noget møde, det vil sige, jeg ved nu ikke rigtigt, hvad det var for møder, han gik til. Og så sagde han, så kan Asta læse en historie, og fandt han i. Så kan Asta læse en historie for jeg skal lige til et vigtigt møde. Og så læste jeg op for hele klassen. Og det modede mig. Tænk, det kom jeg til allerede der i mellemskolen. Og det var mærkeligt, at det havde jeg allerede i mig. Jeg tænkte, jeg må sige noget, så det lever, det man læser. Ja. Det optog mig i den grad. Og de synes jo, det var herligt, når bare han skred, så de kunne få en historie i stedet for. Men jeg
far var desværre ret syg. Og det havde han mærket første gang, da han var 7 år, har han fortalt mig. Der mærkede han, mens han var ude og vogt forude i Lyby, hvor han stammede fra. Og der blev han pludselig så ulykkelig og måtte smide sig ned i græsset og græde. Og sådan fik han det. Og det var altså depressioner, der så tog til med årene. Okay. Og det prægede jo meget mit hjem. Selvom for enten så var far ude at læse op, eller ude og med arkitekt Lind i Skive og se på, han byggede mejerier, for far havde jo vældig forstand på det, ja. Og han havde jo sat mange i vej, der havde lært hos ham. Og de byggede jo så mejerier, og det vidste han lige noget vældig godt at sige om. Så enten var han ude på farten, og så kunne mor passe butikken, for det er jo ikke noget, der interesserede ham særlig meget. Eller også så lå han meget deprimeret oppe på vores gæsteværelse, oppe på loftet. Og op til sidst, da jeg var der i konfirmationsalderen, der kunne det gå op til 3-4 måneder, og jeg synes, det var så forfærdeligt. Og vi skulle op og hilse på ham en gang om dagen, og det synes vi altså var frygteligt svært. Men for børn forstår jo ikke sådan noget skaveri, han vejlede jo ingenting. Og vi var jo så dumme, man fik jo ikke, og måtte ikke sige det til nogen. Nej. For den gang var det pinligt at vide, at man havde en syg far, der lå på et loft. Det skulle ikke snakkes om det. For enten var han højt oppe i humør, eller også, så lå han deroppe, eller så var han ude og tale og ude og køre med forskellige. De ville så gerne have med, for han kunne fortælle alt om hvad de så, og han havde en vældig forstand og huskede så godt med om husene og gårdene, der lå der omkring. Men så ville jeg altså, jeg gik i fjerde mellem, jeg blev konfirmeret i 33, og jeg ville altså ikke gå, jeg ville væk hjemmefra, fordi jeg synes det var så belastende med far, men han var jo så pragtfuld ind imellem. Men så sagde han, jeg kan ringe ned til Peter Frøken, for ham kender jeg, og så kan du komme derover. Og de skal nok bo et pige i hus der, og han har en gård. Og så ringede han derover, og så blev det sådan, at jeg kom derover i 1934, en sommer i 3 måneder, skulle jeg. Og så havde Peter Frøken sagt, at det var dejligt, for han havde ikke råd til at have sin privatsekretær mere, og hvis bare lige jeg kunne lære at skrive maskine med 2 fingre, så kunne jeg lige kom til at få lidt orden på hans brevskaber, for det lå og flød over det hele, og det skal jeg også love for, det gjorde. Men i hvert fald, så skulle jeg derover, og så rejste jeg jo den lange tur fra Skive, og med Lillebæltsbroen, der var der jo ikke dengang. Nej. Endnu, og så helt ned til Nakskov, for det var på en ø i Nakskov Fjord, at han havde den ø, og der var kun hans gård på den. Og der hentede han mig inde i Nakskov, og så sejlede vi ud i hans private motorbåd ud til Indehøje hed den. Ja. Og det var jo spændt som 14-årig at komme derover og være hos sådan en berømt mand. Ikke? Og han var så kær og så sjov og hyggelig at være hos. Men det første, jeg så, det var en hest, der kom galopperende lige ned imod os. Og så en grønlænder i hvidt tøj, der sad, og han snittede mig lige udenom. Og jeg var fuldstændig rædselsslagen, hvad det var for et vildt land, jeg var kommet til. De kom ridende i hvidt tøj og var grønlænder og var så helt forfærdeligt. Så sagde han, ja, det er min søn, han er ellers på Ebberødgård. Nå. Men han er hjemme på ferie. Du skal ikke være bange for ham, for
han er sød og sjov, og ja, går ikke en kat for træet, men han er bare lidt vild i det, så ham skal du ikke tage dig af, bare snak almindeligt med ham. Og jeg rystede over det hele, og vi kom jo op til gården, fra vandet og op til gården, og så råbte han, Kælling, Kælling, nu er vi her. Og jeg tænkte, det var dog et forfærdeligt sted, jeg kom. Han kalder sin kone for Kælling. Det var hans kælenavn. Det var jo ikke til at vide. Da man, min far, han slog ikke om sig med at råbe Kælling til min mor i hvert fald. Men så blev jeg sat i stuen, så var han ude og finde Kællingen. Og så sad jeg inde i stuen. Og så kom, han hed Mercusak, ham, sønnen. Ja. Så kom han ind. Og jeg sad jo alene inde i stuen, og så kom han derind, og så kantede han sig sådan hen til mig, helt hen til mig, og skubbede til mig med en skulder. Du min lille kæreste, du! Jeg blev fuldstændig. Og så løb han ud igen. Så måtte jeg jo sige det til Peter Frøk, da han kom, at han siger, du min lille kæreste, du. Åh, lad være pødt med ham, det skulle du aldrig tage dig af. Så, men jeg var altså ærligt talt meget. Så viste det sig, at han og jeg havde værelse ovenover hinanden, som de eneste i den gamle smedje, hvor vi skulle bo. Ja. Men det var jo ikke lige sagen for mig. Men han gjorde heller aldrig noget. Nej. Men han kom op den første aften og bankede på. Jeg stillede kommoden foran døren. Jeg troede ikke på, at ingenting ville gøre mig. Og Mercusak, sagde han. Jeg sover, sagde han. Nå. Og så, der var aldrig noget ellers. Jeg var bare bange. Ja. Men altså, der var de to soveværelser, og så var der, hvad hedder det nu, altså arbejdsværelset, som jeg skulle ind og skrive på maskine i. Og jeg skal også love for, at jeg trængte til. Der flød med hele sofaen, og den var dækket med et moskusoksekød. Og det stank, så det lugtede af moskus. Er der ikke noget der en moskusokse? Jo, for det var sådan et. Og den havde han skudt på Grønland, og den skulle han selvfølgelig have bruge. Så der var han i. Der sagde jeg, og tænkte, det første brev, det glemmer jeg, skal jeg nok komme videre, men det første brev, der skulle der på kuverten stå, ovengaden, ovenvand. Hvad for noget, sagde jeg. Jeg har aldrig været i København, nej. Og jeg vidste ikke noget om nogen. Ovengaden, ovenvand. Jamen, det er der ikke noget, der kan hedde. Jeg kan godt stå, det lyder utroligt. Ovengaden, ovenvandet. Ja. Og så skrive det på en kuvert, og sådan var det tit noget. Men jeg fik det i hvert fald i orden, i alfabetisk rækkefølge, ja, alle hans papirer, og fik lært at skrive noget, lidt i hvert fald. Men der var jeg den sommer, og det var en stor oplevelse at være. Der kom mange spændende mennesker, og også nogle jøder, som han gemte. For allerede dengang var det jo begyndt dernede i 30'erne med, og at de kunne være efter jøderne. Ja. Men det vidste jeg jo slet ikke noget om. Man var jo så uvidende, så det var helt frygteligt. Vi tager afsked med Asta for denne gang, men historien er absolut ikke slut. I næste uge skal vi høre om, da hun kom til København, og om hendes vej til teater, som viste sig at blive en del vanskeligere, end hun havde forestillet sig.